Hej alle sammen. Som I ved, så har vi en lille svaghed for italienere her hos bilfirmaet. Og som nogle af jer nok har set, så har vi jo haft den her sindssygt flotte Ferrari 458 til salg hernede i noget tid nu. Og hvad det hedder, den er endelig solgt. Og nu skal vi sådan set have transporteret den ud til kunden. Eller ned til kunden, for at sige det lige ud, fordi at han bor i Tyskland. Så vi skal en tur til Hamburg og aflevere den her, og det vil vi sådan set tage jer med på turen. Og vise jer lidt om, hvordan det foregår. Nu vil vi sådan set få kørt bilerne ud af udstillingen, få smidt den ned i traileren. Klokken den er 6:30 nu, og vi er stået op og klar til at køre med den lille italiener. Så følg med på turen. Så er vi landet i Hamburg, og vi er ved at læse dyret af her. Kunden kommer lige om lidt og henter den, så vi går bare og venter spændt. Som I kan se her i baggrunden, så er kunden landet nu. Og de har et rimelig fedt træk at hente deres Ferrari i. Kan se her. Sort G-klasse. Og så lige med matchende sort trailer. Det er sgu meget fedt. Se her i baggrunden, så er de næsten ved at læse bilen nu, og vi vil vende snuden mod Danmark, og så vil vi sige tillykke til kunden med den virkelig fine Ferrari 458, og så håber vi, at de nød at så med på sådan en lille sjov levering her, hvor vi drønte til Tyskland med så fin en bil, så ja, det er fedt, og mere af det. Kan I have det? Tobias, kan du lige fortælle, hvad du laver her? Ja, det behøver du så ikke at filme. Der er lidt fraklip her. Det er ligesom at komme ind i en racecar. Sætter du lige håret der, så sidder han